Kriminaliteten er stigende. Overalt kommer den snigende. Men der er også nogen, der rydder op. Hvem patruljerer her? Over Jens. Hvem arresterer flere? Over Jens. Hvem konfiskerer mere? Over Jens. Hvem spionerer der? Over Jens. Hvem patruljerer her? Over Jens. Hvem pacificerer flere? Over Jens. De sidste du ser? Over Jens. Håndhæver loven, drikker fejre imens. Lovbrud kan måske se sjovt ud. Hvis du vil lave det, må du hellere have hård hud. Over Jens danser og står ud. Vasker dig og kaster dig igennem et forråd. Festen lukker, hvis du stjæler og hugger. Det dialog, kaffe uden mælk og sukker. Tirsdag aften, de rullede hårdt ved Kongens Nytorv i den rød-hvide form. På hjørnet så de hæler hælge med en trækvogn i færd med at sælge. Hælerne er ligesom stjælerne. Nu sover han på bunden af Nyhavn med sælerne. Hvem patruljerer her? Over Jens. Hvem arresterer flere? Over Jens. Hvem konfiskerer mere? Over Jens. Hvem spionerer der? Over Jens. Hvem patruljerer her? Over Jens. Hvem pacificerer flere? Over Jens. De sidste du ser? Over Jens. Håndhæver loven, drikker bajer imens. Doris, en 40-årig rorforske. I baggården mod to hun kufferterne. Udkravlede to glædes piger fra Beijing. Jo, det var trafficking. Ove og Jens havde ligget på lur. Kom springende frem fra et cykelskur. Doris prøvede at skære dem med sit barberblad, men blev anholdt og smidt ind i et salatfad. De to piger var nu frie igen og kom hen for at takke deres redningsmænd, som selvfølgelig modtog takken med et stærkt knus. Og så tog de alle sammen på værtshus. Hvem patruljerer her? Ove og Jens. Hvem arresterer flere? Ove og Jens. Hvem konfiskerer mere? Ove og Jens. Hvem spionerer der? Ove og Jens. Hvem patruljerer her? Ove og Jens. Hvem pacificerer flere? Over Jens, de sidste du ser. Over Jens, håndhæver loven, drikker bajer imens. På stationen var tonen hård. De sagde for fanden til hinanden, for det hele var hardcore. Men grim sprog vækker ubehag og gav os en gang imellem en syg dag. Ove var klog, kom med et forslag. Sagde vin og brød, det skal vi have. Intet fjerner en syg arbejdskultur som en chokoladetrækant med tyk glasur. Men når det kom til personalepleje, havde ledelsen desværre ikke en rød reje. Jens var klog, kom med et forslag. Vi kan sælge effekter på DBA. I kælderen var der 20 kost gang mas. Beslaglagte våben og 100 kilo has. I løbet af en time var salget ordnet. Nu var der vin og brød til hele korpset. Hvem patruljerer her? Over Jens. Hvem arresterer flere? Over Jens. Hvem konfiskerer mere? Over Jens. Hvem spionerer der? Over Jens. Hvem patruljerer her? Over Jens. Hvem pacificerer flere? Over Jens. De sidste du ser, Over Jens.